Goddag, mit navn er Carsten Nissen. Jeg er biskop i Viborg Stift. Ofte siger vi, så længe der er liv, er der håb. Måske det er til hellere skulle sige, så længe der er håb, er der liv. For håbet er en forudsætning for, at mennesker kan se en fremtid. Håb er ikke optimisme eller gode prognoser, men det er en overbevisning om, at der er en fremtid for mig og min familie. Jeg håber personligt på en verden uden krig, en verden, der kan være i fred, og jeg håber på et Danmark, der ikke lukker sig for omverdenen i en selvretfærdig holdning, der ødelægger alt håb.